Hej og velkommen til Verden ifølge Glad. I dag skal vi snakke om Insta og sociale medier. Så derfor har jeg inviteret jer, Maria og Zuma, herinde i studiet. Velkommen til. Tak. Og grunden til, at jeg inviterer jer ind, det er fordi, at I er med i Glads Insta og sociale medier team. Ja. Og skal vi ikke lige se en lille video af, hvad det egentlig er, at I går og laver? Jo. Skal vi ikke det? Ja. Hej, i dag handler Stavlund nyheder for som milliardopfindning. Vi vil gerne forsøge at komme lidt mere ud af huset cirka en gang om måneden, hvor vi skal til events og møde kendte personligheder. Det er sådan så, at når man ikke skal lave Stavlund, så skal man gå ind og tjekke nyheder og skrive sine tanker og følelser på et stykke papir. Vi har en liste med faste formater, det vil sige Voxpop, interviews, anmeldelse. Det vil sige, at hvis der er sygdom i somigruppen, så ved vi altid, hvad vi kan lave. Vi vil også gerne have feedback fra de andre afdelinger en gang om måneden, sådan så at vi kan blive bedre til at lave somi. Hej hej, og tak for i dag. Det var meget sjovt. Jamen, det er da rigtig sjovt også at se for os. Ja. Var det noget af det allerførste, I lavede? Eller? Ja, det var fordi, vi manglede inspiration til, eller vi havde fået at vide, at vi skulle sige det. Ja, men hvordan startede egentlig det hele, det der SoMe-projekt her på Glad? Hvordan det startede? Ja, det startede ved, at vi lavede den der første video, og så sendte vi den ud til folk for at høre, hvad synes de, vi skulle lave. Jamen, som vi fik en respons fra følgerne. Ja. Jo, fordi det er rigtig rart, når man laver det her sociale medier, at følgerne også er med på den. Ja. Men er følgerne så også med på det? Jamen, følgerne begynder stille og roligt at svare tilbage. På Snapchat, ikke? Jo. Bruger I også Instagram og sådan noget? Ja, nu gør det gør vi kun Instagram, som vi bruger. Så til at starte med, så var det Snapchat, nu er det Instagram. Ja. Er det fordi, at der kommer det der Insta-story på Instagram? Ja, og feedet og alt det, som du bedre kan bruge. Så ja, men altså, hvordan er den udvikling fra, at I startede med Snapchat til Instagram? Ja, altså, jeg synes, det er meget bedre. Det synes jeg egentlig, Maria. Det synes du ikke, Zuma? Jo, hun siger enig. Okay, er du enig? Okay. Det lød bare som, at du sagde, at det synes jeg egentlig ikke. Jamen, jeg synes, det er meget godt, at man bruger det. Men, så kan man bruge de samme filtre, når man ser de der store ting der? Ja, det kan man sagtens. Men der er også forskellige filtre. Ja, og du kan også lave reels på Insta. Okay, og hvad er reels for noget? Det er de der videoer, hvor du laver noget aktion. Og hvad er aktion for noget? For eksempel, der er mange af de der laver dansevideoer, hvor det så challenge, hvor de laver udfordring til andre. Har I så lavet det med nogen? Nej, ikke rigtigt endnu. Okay. Men vi skal se det. Ja. Det der med interagi og sådan ting, det har I også gjort med sådan noget omkring noget handicappolitik. Ja, det har vi. Kan I fortælle det omkring det? Jamen, vi fandt på en idé om at lave noget om, at der ikke var så mange penge til de handicappede. Og det synes vi er for dårligt. Ja. Ja. Var der meget respons på det? Og... Nej, ikke rigtigt. Okay. Så I har ikke sådan fået sådan... nogen op af stolen omkring det, Jo, lidt. Okay. Men ikke, hvad vi ved, altså. Altså, skal vi lige prøve at se et klip, der er omkring handicappolitikken? Jo, som vi har lavet, ikke? Jamen, lad os. Ja. Vi er parate, ikke? Jo. Der er kommet en ny aftale mellem kommune og regering, og i den aftale er der desværre ikke afsat nogen penge til handicapområdet. Så kort sagt, du kan risikere at sidde længere ud på toilettet. Jeg synes personligt ikke, at det ikke er fair, at der ikke bliver afsat penge til os på handicapområdet. Fordi, ved I hvad, det kan gøre sådan, at vi får meget dårligere vilkår. Vi går måske ikke på ture, der bliver mere brugerbetaling. Kort sagt, det er ikke os alle sammen, der kommer på ferie.
Det er noget rigtig møg, at der ikke kommer flere penge på handicapområdet. Det betyder, at muligheden for at leve et selvstændigt liv bliver mindre, fordi der ikke er nogen penge til at få støtten. Retten til vores fri uddannelse kan forsvinde. Det betyder kort sagt, at vores livskvalitet bliver forringet. Kære følger, hvad synes du så om, at der ikke er afsat nogen penge til handicapområdet? Skriv det til os lige her. Tak for i dag. Ja, det er det samme sådan emner, som vi også sådan bruger normalt på også på det normale platform på TV Glad. Altså hvor mange følgere har I egentlig? Altså har I en statistik over det? Nej. Okay. Nej. Altså jeg har hørt noget om at hvad er det 32.000 der på Facebook. Det var altså også helt vildt. Men ja. Som I kunne se i den første video, der havde vi hashtagget, eller der havde vi tagget 1 million stemmer og Socialministeriet. Og det er også det gør sådan, at de kan se, at vi bruger tagger dem. Det vil sige, at de er også del af vores story. Ja, kan dele den. Så de kan dele den, og I ved så, at de deler den og sådan noget. Ja. Ja, de kan ikke rynge og se og sådan noget. Ja. Ja. Jeg vil sige, altså I er meget engageret omkring tingene og sådan noget. Ja. Altså er I også meget engageret omkring handicappolitik, altså normalt? Ja, og det er jo også vigtigt for os. Gå op i det. Jo. Mm. Ja. Så. Men I går all in på mange ting. Altså, er der meget, I interesserer for sådan noget? Ja. Når I laver sådan Snapchat eller noget? Ja. Jo. Insta-stories og sådan noget. Ja, og vi interesserer os i, hvad der rører sig i samfundet. Ja, og det vigtigste. Hvad er så det vigtigste? Det vil sige, at det der med handicappolitik, som vi lige så. Ja. Vi har lavet sådan et nyhedsprogram-agtigt, sådan ved hver uge, eller hver anden uge, med sådan det vigtigste, der var sket inden for handicapverden. Okay. Ja, ja hvor vi søger. Ja, og vi kom med vores holdning til det. Ja. Så, men altså, nu skal vi til at se et klip, hvor I går all in på noget. Jeg tror, det er noget omkring noget royalt, I har lavet på et tidspunkt. Så skal vi se det? Jo, lad os gøre det. Ja, lad os gøre det. Hej, og velkommen til. Jeg hedder Summa, og jeg er din quizdronning i dag. Tak for i dag! Jamen, det var en quiz om reale ting. Ja. Altså, hvordan finder I frem til informationerne og sådan noget, I skal bruge? Jamen altså, vi researcher meget. Jeg er stor royalist, så jeg har en bog derhjemme om de forskellige kongehus i Europa. Og så tog jeg den med, og så googlede Sumo og jeg lidt om de kongehus, vi nu har i Europa. Ja, og fandt forskellige måder, fandt forskellige med deres handicap. Ja, ja. Og fun facts omkring dem. Og så var det omkring, da prins Philip døde, så tænkte jeg, når jeg skal lave en quiz om ham, om dem. Men altså, mange fandt I så frem til, som der havde et handicap? Mange. Ja, i den her kongelige. Altså, altså i Danmark, eller var det i hele... Nej, bare i hele Europa, ikke? I hele Europa. Okay. Så I tog ikke hele verden, så I tog ikke alle de der kongedømmer nede i Saudi-Arabien og nogle steder? Nej, ja, så det var bare det vigtigste i Europa. Ja. Okay, ja. Så, altså fandt I så frem til nogle specielt gode ting? Ja, men vi fandt ud af, at den hollandske prinsesse Christina var næsten blind. Okay. Det var spændende. Ja. Altså, det var ny viden for mig i hvert fald. Ja. Så, ja. Ja, laver I tit sådan nogle konkurrencer omkring sådan nogle forskellige emner og sådan noget? Ja, det gør vi faktisk. Ja. Nej, men altså, vi kan jo sådan heller ikke komme udenom, at her det sidste års tid, der har vi været igennem sådan corona, og der har vi også været hjemme og alt muligt. Så, vi kan jo heller ikke komme udenom, at vi nok også har lavet en Instagram omkring det. Til Insta-story og sådan noget. Ja, hvor vi også har arbejdet hjemme. Ja, ja. Så, men skal vi ikke prøve at se det? Jo, lad os gøre det. Så snakker vi om det. Jo, lad os gøre det. Ja. Ah, lort. Det er virkelig totalt noget mig irriterende. Ej, ved I hvad? Jeg bliver så frustreret og bange, hver gang der kommer de her dårlige nyheder, de her nye restriktioner. Det er så
forvirrende med de nye restriktioner, som man næsten ikke engang kan følge med i. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg er fandme pisse sur. Jeg har det pisse hårdt lige øjeblikket. Jeg får daglige beskeder på min mobil. Det bimler og bamler over breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. Kan det ikke snart stoppe? Der er kommet nye restriktioner. Så er der kommet en eller anden variant, som man skal passe på. Uha, uha. Nå, hvad fanden er det for noget? Hvad, så var det 50, så var det 10, og nu er det så kom 5. Hvad fanden sker der, mand? Jeg er fandme sur. Og de her pressemøder, der bliver jeg så frustreret. Nogle gange går jeg en tur efter de her pressemøder, efter for at komme lidt ud, for at komme lidt af med de her tanker, men ellers, så jeg bliver bare frustreret af de her pressemøder. Lort! Og hvordan har du det egentlig med de nye restriktioner? Jeg vil egentlig gerne vide, hvordan I får afløb med jeres følelser. Og hvordan får du din vrede ud af kroppen? Og hvordan får du frustrationerne ud af kroppen? Ja, Suma. Har du så fået din vrede ud af kroppen? Ja, så det har jeg. Jamen altså, jeg synes, det var rimelig hård tone, du kom med. Jamen, det var det, som vi fik besked på. Ja. Ah, altså. Jeg vil lige sige, vi fik faktisk besked på, at vi skulle være sådan der. Okay, det var så hvis jeg nu beder Suma om at give den samme lyd nu. Nej. Så hun ikke. Det var kun så hun ikke rette mere nu. Det var på grund af coronaen og situationerne, da vi arbejdede hjemmefra. Ja, så hvordan har du det nu, Maria? Jamen, jeg har det fint nok nu. Ja. I forhold til den gang. Det så ud som, at du havde det rimelig skidt at være hjemme, ikke? Ja, jo, men hvem har det ikke skidt ved at være hjemme? Altså, jeg ved dig. Altså, så kan man jo råde nogle lange ture. Det og gjorde det også, men altså, alligevel. Man bør ikke være indenfor til praktikere. Men man kan jo ikke rigtig se nogle mennesker. Altså, jeg fik faktisk socialt sådan. Nu trænger jeg faktisk til at se nogle mennesker. Ja, men selvfølgelig. Så er det godt, at I laver sådan en sådan en video, hvor det er, I så opfordrer folk til at komme med deres frustrationer omkring, ja, hvad fordi, kan man gøre og sådan noget. Ikke? Fordi vi havde det jo selv skidt. Mm, ja. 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 Men det er godt at se, at I er glade og har det godt og er her i det dag. Det er også, fordi vi er her. Ja. At vi ikke får arbejde hjemmefra igen. Jamen altså, der er jo ikke corona med sådan 7-9-13, der er ikke corona mere, ikke? Men det er også spændende indslag. Ja. Så. Jamen, det var jo meget personligt, den historie der, og det er I jo også roligt at lave. I har jo lavet et par stykker efterhånden. Ja. Det næste, vi skal se, det er faktisk også en personlig vinkel, I har været ude at lave omkring tatoveringer. Mm. Og den synes jeg, vi skal se nu. Ja. Super. Mm. Vi er klar til at se den, ikke? Jo, ja. Mm. Hej og velkommen. I dag kommer det til at handle om tatoveringer. Vi vil gå rundt og høre nogle folk om, hvorfor de har nogle tatoveringer, og hvad det betyder for dem. Suma, har du egentlig en tatovering? Nej, jeg vil altså ikke have en. Hvorfor ikke? Fordi jeg har ikke lyst at bruge mine penge på tatoveringer. Nu skal vi ud og finde nogle folk med nogle tatoveringer. Så find hvad? Hej, Andrea. Vi har hørt om, at du har en tatovering. Må vi ikke se tatoveringen? Jo. Så skal jeg lige rulle op her, ikke? Det er jo sådan en ordentlig motherfucker, ikke? Og i virkeligheden, så er det faktisk 3 tatoveringer oven på hinanden. Ja. Så 2 dumme tatoveringer herinde, og så en ordentlig stor hval ovenpå, ikke? Og det var ligesom for at vælge noget, som kunne dække de 2 andre. Og så var det lidt sjovt med en hval også, fordi jeg er lidt bange for hvaler. Jeg kan ikke så godt lide sådan at hoppe ned i noget stort, sort vand. Og så tænker jeg, hvis jeg fik sådan en ven her, så kunne det være, det hjælp. Mm? Hjælper det så nu? Nej, altså jeg har stadig lidt valskræk, må jeg indrømme.
Her så er jeg med Helene. Helene, ved du har en speciel tatovering. Hvad betyder den for dig? Vil du være så at fortælle det? Hej, Sumer. Ja, det har jeg. Jeg har den her af min far, som gik bort for 4 år siden. Og så synes jeg da lige, at han skulle foreviges. Så er han altid med mig. Kim, ved du har en del tatoveringer. Hvorfor synes du, at de er flotte? Fordi det er den menneskelige kunst, at det er flot på kroppen. Og hvad betyder den her for dig? Jamen, det er jo Thors hammer. Det betyder, at det er tordenguden Thor, som i gamle dage var meget god tro. Hvilken en betyder mest for dig? Jamen, det er den her op. Den er jeg faktisk selv tegnet. Og så har tatovererne udført resten af arbejdet. Super. Det her, det er min største tatovering, som I kan se, der står Sebastian på. Her står mit efternavn, Bjarne. Det er mine 2 store tatoveringer. Og her, der har jeg 2 andre tatoveringer med fodbold på. Hvad for noget fodbold? Hvad for noget fodbold? Rigtig fodbold. Okay. Og så har jeg en mikrofon. Det var spændende at høre folks reaktion og historier på deres tatoveringer. Hvis I har nogle tatoveringer, så må I godt sende det til os. Tak for i dag. Ja, men fik I så nogle svar tilbage med tatoveringer? Vi fik en del billeder af nogle tatoveringer. Fik I lov til at dele dem også bagefter? Nej, okay. Fordi vi har det sådan lidt, vi skal spørge folk, om de vil dele dem. Okay. Ja. Ja, så I har et regelsæt omkring sådan nogle ting også med at, ja. Så. Men altså, jeg vil sige tak, fordi at I vil komme herind i dag for selv at fortælle lidt om jeres arbejde, og glæder mig til at følge jer på Insta. Tusind tak. Ja. Og det kan du også gøre derhjemme. Følg Twitter inde på Instagram, men også inde på www.tvlad.dk. For at sige den her udsendelse og masser af andre udsendelser. Lige her til sidst tror jeg måske lige, vi kan nå et lille grin.
Ja, mine damer og herrer, det er her, du skal spille. Det er noget, du skriver. Det er her, de kan hente de allerførste danser. Det er her, de skal bare være en indsats, og det er her, de kører til stille lykke. De hænder. De første prøver, de døde, de prøver, de er her flotte. De bringer på hele pladsen. Mine damer og herrer, kom ind og gør deres indsats. De kan købe 2 blade for 20 kroner. De kan købe 1 blade for 15 kroner. Det her, de kan få en ærlig bjergbrug for kun 20 kroner, hvis de hænder.
står. Tak for i dag.